Hej og velkommen til min anden video. Der handler den om min didaktiske overvejelse omkring, hvordan man kan bruge Khan Academy i en dansk sammenhæng. Som vi snakkede lidt om i min første video, så bliver det jo kun udbudt på engelsk lige nu. Og det udgør umiddelbart en sprogbarriere for danske elever, medmindre de har lidt styr på sproget, på det engelske sprog. Det jeg tænker umiddelbart, det er, at især de videoer, som er det der hele grundlaget for input eller indlæring, at de er lidt overflødige for eleverne. Men at de øvelser, der ligger herinde under practice, de er gode nok. Så måden man kan bruge det her på, det er måske lige offensivt nok at begynde at hive det helt store artilleri frem omkring. Her kan I lige se, jeg har fundet frem til. Man kan signe sig op som lærer her, og så kan man få sine elever til at tilmelde sig også. Og det der så er lidt smart ved det, det er at ifølge Salman Khan, så kan man, skal jeg lige tilbage til forsiden her, så har du et overblik over hvor langt dine elever er nået på en oversigt, som kun du kan se. Skal I se om jeg kan finde den her. Det jeg så har fundet frem her, det er en oversigt over en bestemt elev i en klasse, som viser inden for de forskellige emner her, inden for matematik, hvilke nogle han har gennemgået, altså hvilke han har lært med de grønne, hvilke der han stadig ikke er helt færdig med, eller hvad kan man sige, halvvejs igennem de blå, og de røde af dem han har problemer med eller svært ved. Gentagende gange bliver man svare forkert. Det Salman Khan han så forklarer, det er at man kan bruge de elever der har en grøn farve inden for et vist område til at lære de elever der har en rød farve inden for det område her, om de forskellige ting. Det er jo skide smart, men igen i dansk sammenhæng, der tror jeg vi kigger på øvelserne, som i og for sig er gode nok. Hvis man er så heldig at man har tid og overskud til at hjælpe sit barn med lektierne, så er herinde under på plus 2 tal for eksempel. Det er jo ikke overvældende af tekst der står her, og de skal nok også højst sandsynligt sættes i gang med børnene selv. Men jeg synes at mange af de ting der er her, som ikke er så afhængige af lige præcis tekst, de kan sagtens, det var flot. De kan sagtens bruges som noget supplement eller noget lektiehjælp. Måske bare med en voksen i nærheden, der lige har mulighed for lige at gribe ind og hjælpe, hvis der er noget, der er lidt for svært. I kan se, så vidt jeg mener, husker så, når man kommer herned i de lidt svære matematiske emner, så bliver det selvfølgelig mere og mere afhængig af, at man kan teksten. Så måden jeg synes man skal bruge det her på, det er at bruge det som et supplement eller noget lektiehjælp inden for et eller andet emne. Det er jo især matematik det her det drejer sig om. Der er også noget biologi. Biologi er også meget teksttungt, men især matematikken inden for forskellige emner og fag. Og den sidste video jeg kommer til at lægge op her på Khan Academy på skolemidler for VSpaces, det bliver hvor jeg har prøvet at lave en instruktionsvideo, ligesom Salman Khan har gjort, for at lære klokken. Så hvis du vil vide mere eller se den,